se, hvordan vi kan bruge PC Schematic til at lave vores installationstegning i. Når vi åbner PC Schematic, kan vi gå op i indstillinger og trykke på SIGE-data. Her har vi mulighed for at indtaste nogle SIGE-data. Her kan vi for eksempel skrive, hvem er det, der har lavet tegningen. Og der er mulighed for at lave nogle indstillinger og eventuelt nogle SIGE-bemærkninger. Vi går tilbage i SIGE-data her igen. Vi kan afkrydse hernede med tegningshoved. Det gør, at vi får et tegningshoved på vores SIGE, og det vil vi gerne. Vi trykker derfor OK. Så har vores SIGE fået et tegningshoved, og der står, hvem der er konstruktøren af SIGE'en, og vi kan gå i gang med at tegne.